Inden jeg starter denne video, så må jeg nok hellere komme med en undskyldning til Armin. Mig og min kæreste til Guldtuben, vi kunne ikke finde ud af, hvor vi skulle sidde. Så vi rendte op forbi alle de nominerende, der sidder helt forrest. Der løb jeg ind i IQ blandt andet. Hey Christian, hvad så? Hvorfor er jeg glad for Frida? Typer som altid. Og som jeg ikke havde lagt mærke til, så var Armin der også. Hey Christian! Jeg var allerede gået videre med min kæreste for at finde pladsen. Og han var så... Christian, hallo? Gud, Armin, sorry! Sorry Armin, jeg lover det ikke var fordi jeg ignorerede dig. I'm serious. I dag der bringer jeg en ny episode af Tilbageblik, hvor jeg vil fortælle om nogle hemmeligheder, som jeg og mine fans har holdt gennem fra vores forældre. Den første er lidt sjov, fordi jeg tænker, at I som ser ikke rigtig kunne forestille jer, at jeg kunne ende i sådan en situation her. Men jeg løb en gang fra en stofmisbruger, og nu skal I ikke tænke, at det er, fordi jeg var derhen for at købe stoffer, bare rolig vogn. Jeg har min egen. Det der skete, det var, at jeg var i byen sammen med en ven, og min ven havde så fundet den her mand, som ville give os et lift i en taxi hjem til ham, fordi at han lige skulle sælge nogle cigaretter, kunne jeg forstå. Men jeg var sådan lidt, hvorfor går du ikke bare ind i en butik og køber nogle cigaretter? Men før jeg vidste det, så var jeg blevet hævet ind i den her taxi af min plørefulde ven. Så ender vi så på den her mands hus, og jeg aner jo ikke, hvem han er. Vi kommer indenfor, og han render sådan rundt og leder efter de her cigaretter, men han kan ikke rigtig finde dem. Så går han ind til sin ven, som ligger og halser over inde på soveværelset. Ved du, hvor stofferne er? Stoffer? Og så kigger jeg på min ven. Har du taget mig herhen for at købe stoffer? Ja, det var fordi, det var på tilbud. Og ham her stofmisbrugeren, han render jo stadigvæk rundt, og ikke rigtig kan finde de her stoffer her. Så min ven, han begynder at få lidt sådan en kold fed over, okay, hvis han ikke rigtig har noget på os, hvor fanden førte han så os hen? Så vi vil så til at smutte, men han går så hen til døren og blokerer den for os. Så min ven lader som om, han er syg, så han kan komme udenfor. Men ham der drugdealeren der, han dækker stadigvæk døren, så jeg er fanget inde med sådan to psykopater der. Så jeg går sådan stille og roligt op til drugdealeren. Må jeg ikke lige komme og se, hvordan min ven den har det? Han tøver sådan lidt, om han skal lukke mig ud, fordi han skal være sikker på, at han kan få sine penge. Og mit hjerte der bare sat sig op i halsen, og det dunker bare hurtigere end et lyn, mand. Men han får mig så lukket ud, og jeg når ud til min ven, og han står sådan rigtig og lader som om han skal til at brække sig, og så dum som jeg er, så går han og spørger ham, skal du faktisk brække dig? Christian, for helvede, jeg spiller jo syg, så vi kan slippe afsted for de psykopater. Nå, ja, selvfølgelig, det er også rigtigt, ja. Så han kigger sig lige om drugdealer han lige er, og han spæner bare afsted uden at sige noget til mig. Hallo! Og vi gemmer os så bag en bil, hvor min ven så giver mig en stor krammer. Christian, vi er okay, vi er okay. Du får lige blive for at slå igen. Den næste historie jeg har, det var fra en gang, hvor min far købte mig en julekalender med 24 stykker chokolade i. Jeg vidste over 24 stykker chokolade der i, fordi jeg skulle ikke tænke mig at vente hele vejen til den 24. december. Er du da sindssyg, mand? Men det her chokolade jeg fik, det smagte ganske enkelt pis. Det er ikke noget chokolade man ville kunne finde her i Danmark. Det var sendt over fra England af, hvor han boede på det tidspunkt. Og jeg havde det jo virkelig dårligt med, at jeg ikke kunne lide det her chokolade han havde sendt til mig. Jeg ville jo gerne være en god dreng og sige, det smager fantastisk. Så jeg måtte lide i 24 dage med chokolade der smagte af pis. Men så fortalte han mig, at nogle gange der har de lidt for meget mad at fylde på de fly han arbejder med ved lufthavnen han arbejder ved. Så han havde fået det her chokolade gratis. Så jeg har haft ondt af ikke at ville spise det her chokolade uden nogen som helst grund. I min teenageår der plejede jeg at øve mit golfsving ind i stuen, og der kom jeg så til at ramme en af statuerne der stod på TV'et. Det første jeg tænkte var, ja, jamen det har været sjovt at leve, ja. Men jeg prøvede også desperat at få den selv sammen igen. For satan, sådan er det. Til allersidst måtte jeg give op, og så måtte jeg jo bruge den der gamle metode, man plejer at bruge. At statuen går i stykker? Ej, det var da godt nok mærkeligt. Jeg har da været hjemme hele dagen, og jeg har slet ikke set nogen være herinde. Gud. Er der nogen inde i huset? Jeg er sikker på, at det er noget, vi alle sammen har gjort. Jeres mor plejer at sige, at de tips, der står der i skolen, det tager i aften. Men så bruger man jo det der smart trick der. Når man tager noget mad, ikke, så skal man jo sørge for, at det ligger i et ordentligt lag, så det ligner, at man ikke har taget noget. Og det plejer jeg at være rigtig dygtig til. Lige indtil min lillebror kom ind. Christian! Hvis mor finder ud af det der. Jamen, du tør jo ikke sige det til nogen. Nå, så det gør jeg ikke. Kasper! Jeg kan også sagtens lade være, hvis du går ned i Rema og køber mig 10 pose chips. Du er sådan et. Det var så min historie, nu vil jeg til at læse jeres historie op. Da jeg ødelagde min farmors bil. Det er en god start, Emilie. Det skulle være hemmeligheder fra forældre, og så skriver du farmor. Du må være en top elev i din klasse. Sagde bare det mest originale, det var min lillebror. Pas på med det der med lillebrødre. De kan være ret hævnagtige. Jeg kan huske, at min mor hun hamrede bildøren ind i mine fingre på et tidspunkt. Det er grunden til, at mine fingre faktisk er lidt bøje. Jeg var cirka 5-6 år gammel. Der havde mine fingre sådan lige ud af døren, og så hamrede hun bare med 180 km i timen. Jeg kan så heldigvis ikke huske, men det havde jo nok gjort næst, tror jeg. Well, hvis jeg fortæller det, så er det jo ikke nogen hemmelighed mere. Nu håber jeg jo sandelig, at dine forældre de læser med her, fordi nu ved de jo, at du holder noget hemmeligt for dem. De vækker dig op sådan kl. 3 om natten med en lommelygte. Helena, hvad har du gjort? Okay, nu håber jeg ikke, at der er nogen, der bor med sådan nogle psykotiske forældre. De ved ikke, at jeg tager stoffer ved, og det er ikke, hvad de mener, de har gjort. Men jeg kan lige forestille mig, at klokken er 21:15, når han ikke har fået sine stoffer. Hvor er mine stoffer? Hvor er mine stoffer? Det skal jeg så
altså virkelig passe på, fordi han tror da snart, at jeg er blevet psykopat her nu. Altså, jeg ødelagde ikke engang skuffen i min fryser, og jeg har aldrig sagt, det var mig, så... Jamen, hvorfor graver det dem, når det er din fryser? De kan da være fuldstændig ligeglade. Hold kæft, der står meget her. Min kusine var på besøg og sov hos mig, og vi har jeg tror, der skal stå havde. Druknet. Jamen, hvordan fanden er I så stadig i live? Så jeg var pænt bagstiv, og så gik jeg op i køleskabet. Så du lagde mig simpelthen ind i køleskabet. Og åd en hel fiskesteg selv, som jeg ikke vidste skulle bruges til aftensmad dagen efter. Og fordi jeg var så fuld, fik kusinens skyld. Så det er simpelthen din kusines skyld, at du har været druknet og valgte at lægge den i køleskab. Ja, jamen det kan jeg godt se, ja. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at den her video gav jer godt grin. Hvis den gjorde, så husk endelig at tjekke outroen, beskrivelsen og id op i hjørnet. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Fint kameravinkel, så alle kan se, hvordan jeg fejler. Christian, jeg har ikke hele dagen. Jeg vil ikke have det her på min bluse. Ej, for satan, det kan jeg ikke det her. Jo, du kan. Nej, du skal ikke.